Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi prankcall nogle YouTubere, og planen var lidt, at jeg ville ringe til Morten Mønster. Men han er på ferie, så det er lidt dumt. Men vi starter med at ringe til Camilla Breiner, som er YouTuber. Jeg tror godt, I kender hende. Og så skal jeg lige finde på et eller andet sjovt at sige. Ja, planen er lidt, at jeg vil sige, at Morten Mønster har lavet en ny sang, som jeg har fået, og så er jeg kommet til at give den til nogle fans, og nu tror de med at være alt muligt gøjl. Det må jeg lige prøve at improvisere. Jeg er sygt dårlig til telefonvis. Og jeg har lige sat mig lidt anderledes, fordi at planen er, at jeg facetimer Camilla, og så kan I se hende på skærmen. Så det bliver super dumt. Men ja, lad os prøve. Og jeg har lidt glemt, hvad fanden jeg skal lave prank på den. Flot bamse. Tak, jeg gider ikke. Jeg er ret grim lige nu, faktisk. Lad mig lige hurtigt bedømme. Kort. Hej. Jo, jeg skal lige bedømme. Hej, Mila. Jeg er faktisk, jeg skal ikke grine. Jeg er sygt meget på røven. Hvad da? Morten Mønster, han har lavet en ny sang sammen med Fætter. Den er ikke kommet ud endnu. Jeg tror, den skal ud om halvanden måned eller sådan noget. Men jeg har så fået sangen af Morten. Ja? Han har sendt den på en mail, så jeg har den på telefonen. Og så har jeg så vist den til nogle piger i byen. Og problemet er, at der er jo pladeselskab indover og sådan noget, så der er jo ikke noget som helst, der må komme ud. Men så en af de der piger har optaget mig, altså filmet mig, der står og viser de der piger sangen. Og du siger, at de vil gå til Morten Mønster og hans pladeselskab og alt muligt. Jeg ved bare, hvis altså Morten Mønsters pladeselskab finder ud af, at han har sendt den til mig, så kan jeg miste hans kontrakt. Hvordan kan det lige være, at hun sådan lige præcis har filmet der, hvor du viser dem det? Det er jo en, der står fem piger. Ja. Og så står, vi står i en cirkelagtigt. Og så ved jeg ikke, hun har bare lavet en snap, tror jeg, eller et eller andet. Nå. Det er sådan lidt svært at se, men man kan se det i mig, og man kan høre det i sangen. Det er sådan lidt det, der er dilemmaet. Så Morten han kommer til at finde ud af det i mig anyways. Jeg tror, det er bedst, at du siger det til ham først, sådan inden at der sker noget. Jeg er der på ferie lige nu, jo. Skriv til ham alligevel. Ja, jeg kan skrive til ham på Facebook. Hvad fanden skal jeg skrive? At du var i byen her i weekenden, og så kom du til at vise sangen til nogen, men det var rigtig, rigtig dumt at stå. Jamen han slår mig ihjel, virkelig. Han slår mig ihjel. Han kan miste hans fucking pladeselskab på det. Ja, men jeg tror mere, han slår dig ihjel, hvis han finder ud en anden måde. Ja, men kan man ikke finde på en eller anden sjov sådan en undskyldning? Jeg har brug for en dækhistorie. Hvordan blev den video skabt af mig, der står og viser sangen? Altså, du er jyde, du er kreativ, du ved godt, hvordan man takler sådan noget her. Med alting. Det er den bedste måde. Med alting. Ja. Er jeg sød? Ja. For fanden, stop. Hold op. Ej, jeg ved det ikke. Jeg ved virkelig ikke. Fordi jeg har prøvet at skrive til Morten et par gange, og jeg har slettet beskeden, fordi jeg ved ikke, hvad jeg skal skrive. Og så han kommer til, vi skulle lave... Jeg skulle være med i musikvideoen. Den chance, den ryger jo. I hvert fald. Så Morten snakker om, at han ville hjælpe mig med at få mig med i Splay. Den ryger nok også lidt. Jamen, altså hvis du har snakket med ham og sådan noget så meget, så tror du så ikke, at I kan snakke sammen om det og sådan noget? Finde ud af, altså om I kan gøre et eller andet for, at han ikke mister det der pladeselskab og alt muligt? Jo, men problemet var bare sådan, at han var meget imod at sende sangen, jo. Hvorfor laver du? Jamen, jeg er jo en idiot for helvede. Har du ikke lavet et eller andet? Du må også have lavet et eller andet dumt. Ikke sådan noget dumt. Jeg har også mega svært med sådan at holde på hemmeligheder og sådan noget, og det er noget mega fedt. Kan jeg ikke sige, at det var dig, jeg viste den til? Hvis du skriver til Morten, og så bare sige, at det var en anden sang, jeg viste dig. Nej. Det ville da være den perfekte dækhistorie, hvis det bare var dig og fire veninder, der var i byen. Nej, fordi for det første, så er jeg ikke med på videoen, og for det andet, så gider jeg ikke at have skylden for, at det er mig, der vil sige det til pladselskabet og alt muligt, jeg har. Jamen, det er jo hende den anden jo. Du skal bare sige, at det var, altså, ja, et eller andet. Nej, det tror jeg ikke. Jeg havde ham. Prøv lige at se her, Camilla. Ej, hvad fuck er det? Det er dig. Er jeg for store skær? Du, ja. Til er du fucking kæden? Hej så! Men! Ja? Det er lidt sødt. Men hold kæft, du er en god rådgiver, det må jeg sige. Så det passer ikke? Nej.
Altså, Morten... Så du skal lave noget med Morten. Ikke så vidt jeg lige ved. Og han har heller ikke lavet nogen sang med fætter. Det kan også være, vi lige skal få det ud. Så vidt jeg ved. Godt være, han har gjort det. Men det var det. Ja. Ja, det kunne være meget sejt med. Morten lavede en sang med fætter. Ja, for det synes jeg var den mest naive i hele verden. Wow. Jeg er fandme glad for, at du har været på den. Og apropos, så synes jeg også lige skal følge Camilla Brein. På YouTube. Tak, fordi du prankede mig. Det var så lidt. Hej. Hej. Jeg ringer lige om lidt. Okay. Ah, der døde min telefon. Ja, yeah, det var super. Camilla hun hoppede i hvert fald i med begge ben, så det var helt perfekt. Fuck, jeg er egentlig glad for, at jeg står i den situation. Det havde været noget værre lort. Men det gør jeg heldigvis ikke. Hvis I kunne lide videoen, så smid meget gerne et like og abonner på min kanal, hvis I gerne vil se mere til, hvad jeg ellers går og laver. Hvis I vil følge mig på Facebook og Snapchat, så er der links til det i beskrivelsen, og så håber jeg, at vi ses i næste video. Ha' det godt.